Og velkommen til endnu en udgave af forst i feltet. En udgave, hvor vi kommer til at vende lidt uh, nyheder fra uh, det belgiske landskab. Der har nemlig været kørt uh, cykelløb, og det skal der da lige love for, der har været i Belgien. Der er nemlig masser at tage fat på, men jeg har så kogt det ned til tre nyheder, vi lige skal runde i den her uge. Og ja, som lovet, så kommer det altså til at handle om uh, det belgiske løb, blandt andet Flanderen Rundt. Vi får også lidt nyheder fra Dvarsdorf Flanderen, som er det her optagsløb til Flanderen Rundt. Og skal vi ikke bare starte med at springe ud i det? Fordi der er nemlig en positiv nyhed, jeg godt lige vil starte med. Og det er altså, at Michael Valgren nu er tilbage. Han brækkede jo ellers men mener det var her for et par år siden, to år siden. Og var jo altså tvivlsom på, hvorvidt om han kom tilbage. Men nu er Michael Valgren altså tilbage, og det beviste han nemlig i Dvarstor Flanderen. Danskeren han kom ind på en flot, flot 8. plads. Og det viser sig altså, at han nu er tilbage på det niveau, vi husker ham fra, på det niveau, hvor han blandt andet vandt om Lube Hedt Nusperlart og Amstel Gold Race. Og Michael Wiggren har jo altså ikke haft en sådan super fed vej tilbage på cyklen. Han måtte jo sidste år køre på kontinental niveau på EF's Education lige på Development Team, altså det her kontinentalhold, simpelthen fordi holdet ikke havde penge til at betale hans løn, mens han var skadet og på vej tilbage. Og det betyder jo også, at han gik glip af en masse Worldtour-løb sidste år, selvom han måske var på vej tilbage omkring. Men øh, det er han altså nu, han kører også igen på world Tour -niveau. Han har et øh, år tilbage af sin kontrakt. Og selvom danskeren nu er 32 år gammel, ja, så ser det altså øh, ret godt ud for ham, i hvert fald med det her resultat i bagagen. Så der er nok at juble over for Michael Valgren. Og hvis vi lige skal tage en øh, anden dansker, der også kørte rigtig, rigtig fint i var, og Flanderen, ja, så var det altså Mathias Norsgaard, som uh, kom ind på en 9. plads der, men altså blev vraget til Flanderen rundt, og det uh, kan måske være lidt uh, underligt for mange, hvorfor det kan lade sig gøre. Og Emil Axelgaard, jeg snakker med i uh, lørdagens episode, ja, han var altså også lidt uh, uforstående over for det her, den her strategi fra Movistars side. Men vi ved, at Mathias Norsgaard, han altså er klar til Paris-Roubaix, som uh, køres på søndag. Og der håber vi selvfølgelig at få ham at se i et morgenudbrud måske. Det kunne han nok godt være fristet til at gøre. Og så skal vi også snakke om en anden nyhed, der prægede Dvarstor Flanderen. Og det er selvfølgelig, at Vaud van Art han styrtede og udgik. Ja, og han styrtede og udgik faktisk ikke kun. Han øh, måtte desværre også efterlade løbet og øh, sæsonen for nu med et øh, brækket kravben. Og det betyder altså, at øh, Wout van Aert, han ikke var til start i øh, Flanders Rundt, som jo ellers har været en af de helt store mål for Belgien. Og øh, det her styrt, det ser altså ikke øh, godt ud for van Aert, der altså øh, nu måske kan være tvivlsom øh, op til Giro d'Italia, som han jo altså har udset sig, at han skal køre frem for Tour de France i år. Hans program er jo sådan indrettet, at... Øh, OL er en af de helt, helt store mål. Men det her siger detaljer, det kan altså blive lidt problematisk for ham at køre, da han øh, nu er ude med et brækket kravbind, og det jo betyder jo altså, at det næste stykke tid, der kommer han altså til at skal køre med, på en home trainer, så han kan komme i form. Og lige det her med at køre på en home trainer, det er jo altså ikke uvandt for mange, fordi Tadej Pogacar gjorde det jo altså sidste år, hvor han jo brækkede ulna-knoglen i leas Bastogne liege og vi har også set øh, Matthew Heyman, der øh, tidligere har vundet Paris Roubaix, efter han har haft en hel ende sæson nærmest på home-traineren. Så umuligt er det ikke, men øh, ikke desto så er det jo altså ikke så godt nyt for Wout van planer, i hvert fald hans forløbige plan. Men måske kan det være godt for øh, danske Jonas Vingegård, der er jo ikke får gavn af ham i Tour de France i år, som øh, det pl ellers plejer at være. Han plejer jo altså at være en, en rigtig, rigtig vigtig hjælper for Jonas Vingegaard og Men øh, det har han jo altså fravalgt i år. Men måske er der tegn på, at han kan alligevel få lov at køre Tour de France med den her skade i bagagen. Der er altså blandt andet en, en sportslæge, Chris van Damien, der har sagt til Sportsa, at sådan at en alvorlig skade, den måske godt kan betyde hans deltagelse i Giro d'Italia. Og hvorvidt det kommer til at, at ske, det ved vi ikke på nuværende tidspunkt. Men sikkert er i hvert fald, at han ikke får den optakt han i hvert fald havde håbet på, da han gik ind til det her løb. Og hvis vi lige skal runde nogle af de andre, der også styrtede og udgik i det her Dvarsdorf-Flanderen, der blev et ret dyrt løb for rigtig, rigtig mange ryttere. Ja, så skal vi altså også lige huske at nævne Jasper Støjven, der også manglede i uh, gårdsdagen til Flanderen Rundt. Og hans holdkammerat, Alex Kirsch. Jasper Støjven, han uh, brækkede altså også kravbenet, og uh, var heller ikke uh, særlig, kom ikke særlig ret godt for det her uh, cykelløb. Og det samme med Alex Kirsch, der altså brækkede en uh, en hånd. Og det var jo altså to af Mads Pedersens ret vigtige hjælpere, som han skulle bruge som vigtige kort op til, eller i flanderen rundt. Og øh, om det lykkedes, det skal vi høre lidt mere om bagefter. Men øh, store profiler, der er altså styrtede i et og flanderen, og en anden, der altså undgik at køre det her løb, det var jo Mathieu van der Poel, der sprang løbet over, og det viste sig jo på en eller anden måde at være en ret god idé, for han var i hvert fald øh, skarp nok til at kunne køre flanderen rundt, som ja, som jeg godt kan afslører, at det vandt han altså rimelig sikkert. Og vi skal da nemlig også lige vende det her flanderen rundt. For øh, sikkert en udgave. Endnu en øh, udgave, hvor vi så Mathieu van der Poel stå øverst på podiet til sidst. Og øh, det er jo altså ikke nyt, for det var nemlig tredje gang, at det, det skete for den øh, bomstærke verdensmester han kørte simpelthen fra alt og alle. Og lad os lige prøve at høre, hvordan det lød ude på ruten, da det var, at Van der blandt andet var i front og angreb. Ja, altså i mine ører, der kan det få en til helt at, at, at falde, simpelthen at blive forelsket i cykelsporten igen. Det er uh, skønt at høre. Og uh, en, der måske ikke havde den bedste dag på cyklen, det var uh, Mads Pedersen, der jo altså angreb ret tidligt i løbet. Mads Pedersen, der uh, kom afsted og fik et lille hul, men altså havde Mathieu van der Poels holdkammerat med på jul, Gianni Vermers. Og det uh, endte altså med at blive lidt katastrofalt for Mads Pedersens uh, forhåbninger om et topresultat. I hvert fald så endte han altså med at blive øh, hentet igen, og altså måtte stege lidt, mens han havde øh, Johnny Femmers med på jul. Det blev ikke helt det øh, løb, som han, han havde håbet på. Pedersen, der er altså, øh, ja, lad os bare sige, at øh, måske ikke havde den bedste dag. Der var jo altså også øh, ut, øh, tvivlsomhed omkring hans øh, kondition, hans øh, hvad kan man sige, øh, tilstand efter øh, Dvarsdorf var han, han, han jo altså også udgik, fordi han Styrtet. men det blev kun til en 22. plads for Mads Pedersen, der formentlig ikke er helt tilfreds med det resultat, og der er altså også flere, der har været ude og kritisere den måde, Mads Pedersen han kørte på, der undrer sig over, hvorfor han ikke bare sad op og øh, lå sig øh, hente af feltet igen, fordi Janne øh, Vermaers, selvom han øh, kørte lidt med rundt, så var han ikke til meget hjælp for Mads Pedersen, der altså kørte øh, med alt, hvad han kunne for at få det her hul, men det lykkedes altså ikke, og så kunne matche Pol, altså igen køre, køre kontra senere i, uh, i løbet. Men en dansker, der kan glæde sig over et flanderen rundt, det er Mikkel Bjerg, eller glæde sig, han sagde blandt andet i interviewet bagefter, at uh, han ikke var super tilfreds med, at de ikke fik på det, og det fik de. Men det vender vi lige tilbage til. Ja, Mikkel Bjerg altså, endte altså på en fjerdeplads, og det er et ganske imponerende resultat for uh, en dansker. Man må sige, der normalt plejer at være sådan, måske ikke lige en af de første til på UAE, man peger på, når man skal vælge kaptajn. Men UAE, de endte simpelthen med at blive 3, 4 og 5 lige i rapper hinanden. Men på lidt på tredjepladsen, Mikkel Bjerg på fjerde og Antonio Morgado, som er den her nyprofessionelle portugiser, der kørte rigtig, rigtig flot til VM, 23 VM sidste år også. Så stærk kørt af UAE, der viser sig at være det stærkeste hold i sådan forfølgergruppen til Van og nu snakkede jeg før om, at han altså blev rykket op. Ja, det, og det var jo altså fordi, at Michael Matthews, der kører for Team J.K. Alula, han havde en uh, spurt der var lige kontroversiel nok til, at den altså blev legitim. Uh, Australien, han endte med at blive deklasseret, fordi han i spurten simpelthen uh, skar de andres, vibe, de, de andres uh, bane væk. Det ser vi tit i de her massespurter hvor sprinterne laver den her deviation, hvor de simpelthen afviger fra deres linje, og det gjorde Matthews i sådan en grad, at det simpelthen blev for meget for kommissærerne, der endte med at deklassere ham. Til at starte med troede faktisk, at han var blevet disket, men han blev altså deklasseret, så han røg ned bagerst i den gruppe, han kom ind med. Det betyder, at han gik fra en 3. plads til en 11. plads, og det er altså betydelige uci point færre. Det er faktisk 410 point mindre, han fik ved den, og han kan umuligt være tilfreds med det resultat. En øh, et sjov, øh, eller sjov i hvert fald en lille bemærkning, det er øh, Riley Sheehan, der er altså fra Israel Tech endte med at blive nummer 13. Husker måske fra sidste år, der er altså kørt et formidabelt Paris Tours, hvor han jo endte med at vinde lige pludselig hele ud af det blå. Han er så altså også stemplet ind nu og kører i top 15 i øh, Flandern rundt. Det er øh, ganske imponerende af den unge amerikaner, der øh, var klubbrudder, inden han øh, kørte for øh, Israel Tech sidste år. Og så øh, er det også værd at bemærke, at Luca Mosato blev tor, en rytter, jeg tror, de færreste havde haft på deres managerhold. Men øh, Italieneren han gik altså ind og vandt spurt i forfølgergruppen Generelt et løb, der var øh, meget, jeg vil ikke sige kedeligt, men i hvert fald endte med at blive øh, ikke helt den nejlige vi havde håbet på med Mathieu van der Poel, der altså endte med at køre væk til sidst. Og han sagde også selv bagefter løbet, at det var et af de hårdeste løb, han nogensinde har kørt. Han endte altså også med at tabe en, tid, en masse tid til sidst. Han havde to minutter, men øh, endte altså med kun at vinde, kun, siger jeg, med et minut til øh, aller, aller sidst. Men Van der Polen har altså fundet øh, endnu et monument i sin øh, karriere nu, og nu kan han altså gå ind til Paris-Roubaix, som øh, ja vel nok den største favorit, selvom øh, Mads Pedersen han har en øh, noget hæventørst helt sikkert. Og det glæder vi os utrolig meget til at se i øh, næste uge. Og så synes jeg da også lige, at vi skal lave en optag med Emil Akselgård inden det. Det var alt, hvad jeg havde til jer i den her omgang. Det blev en uh, lille Flandern uh, special, kan jeg vist godt uh, sige. Men ikke desto mindre, så uh, kom vi lidt igennem. Og uh, måske skal jeg lige runde af med tre detaljer, du måske ikke så i Flandern. Det kunne jeg da godt lige gøre, fordi, eller i hvert fald to. Jeg har i hvert fald lige to her på faldrebet Måske så du, at flere rytterne faktisk gik op af nogle af stigningerne. Og en af dem var Oliver Narsen, der kører for det kaldte han 2 r La Og han endte altså på en syvende plads. Så selvom man går i det World Tour løb, så kan man faktisk godt ende tilbage med at få et godt resultat. Og en anden sjov detalje, det var Tish Benut. En anden øh, belgere, der jo altså kørte for, Visma øh, hvis man kører for Han punkterede med ikke langt til mål. Og at øh, da mekanikeren han kom med en øh, cykel, ja, så var det lidt forkerte cykel, fordi den hurtige ser, jeg vil nok bemærke, at det var en cykel med et hollandsk flag på forgaffen, og det var altså fordi, at Thies han fik det eller van Barles cykel, og den cykel, den passer ham altså ikke helt. Det så meget, meget, meget sjovt ud. Så selv på hvis man Lisa Bike kan de altså uh, lave fejl, og uh, det er da også meget rart at se. Som sagt, alt hvad vi havde for ad, alt hvad jeg havde til jer i uh, dag, indtil vi lyttes ved næste gang, så må I have en uh, rigtig, rigtig dejlig dag. Vi lyttes ved. Hej.